Take 1. Hej og velkommen til vloggen. Det er dag 1 på sejlturen til... I dag retter vi kurs mod Aarhus. Ej, det er Sjællands Odde i dag, ikke? Det var det, jeg mente, ja. Ja. Men kursen er over mod Aarhus, det er rigtigt. Ja. Ja. Så skal vi lige give en roomtour. Der er jo blevet lavet lidt op på båden. Det kan du godt. Okay. Jeg gør det, så kan du... Ja, det må du fortælle. Ja. Okay. Først så har vi jo vores fællesområde her. Det kender vi jo fra sidste år. Klassisk bordet op. Ja. Der har vi simpelthen gjort det, at når man fjerner dem her, så kan man sætte nogle ben på, skrue nogle ben på og slå dem ud. Så vi simpelthen kan være på hver vores side. Og så får vi en kæmpe dobbeltseng. Sejt. Mega fantastisk. Hvem har fundet på det? Det har mor og far. Altså genialt. Mest far. Okay. Mega genialt. Så har vi mor, der lige er kaptajn lige nu. Hun kan godt lide at være kaptajn. Både på båden og derhjemme. Ja. Støvsede du derinde, der gik hjemmefra? Ja. Nå, det gjorde jeg faktisk. Ja. Der er der gerne vil have noget Nå, og så har vi vores dejlige køkken her. Ja, der står opvask, det er flot. Ja. Og mor og far har simpelthen tænkt, at vi skulle have alle køkkenmaskiner med på båden. Så vi har airfryer, og vi har bordgrill, og jeg ved ikke, vi har elkedel har vi også. Og elkedel har vi Den også. bor her jo permanent. Ja, Og mikroovnen, ja kombiovnen. kombiovnen, ja. Ja. Køleskab selvfølgelig. Fryser. Kølerum der, og så frysekasser. Ja, med Ja. mad og drikkevarer. Ja, vi løber ikke tør. Vi er klar til en cyberkrig. Ja. Ja. Ja, en 2 ugers cyberkrig, ikke? Det kan vi klare. Ja, vi skal lige have noget vand ombord. Ja, vi har glemt at fylde vand på. Ja. Skal vi gå videre? Ja, Ja, hvis du går ned først. okay. Er det også noget nyt, I har fået installeret det her? Ja. Når vi så kommer ned her, så på vores højre side, der har vi kashotten, hvis I ikke opfører ordentligt. Så rører man altså herind. Man kan få kiks og alt muligt, kan jeg se, når man er i kashotten. Ja, det er altså en luksuskashot. Det vil jeg altså gerne lige hilse at sige. Og så hvis vi lige lukker det. Det er vigtigt at sætte krog på, for ellers Ja. banker det til. Så Håber har ikke, vi, det er ikke kabysen, vel? nej, så har vi det lille hus her. Ja. Lækkert. Ja, der er jo lidt af hver. Shampoo, balletøj, toilet. Og toilet. Ja. Håndvask. Der er det hele. Så har vi broren her. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad klokken er. Jeg tror, den er ved at være 10:30. Eller undskyld, 11:30. Den er klokken, den er 11:30. 11:30, og han sover sgu stadig. Ja, den er ikke 2 endnu. Han står op inden klokken bliver 2, eller omkring klokken 2. Ja. Og så har vi fars side her, og vi har taget ukulele med, så vi kan give nogle numre. Vi kan jamme. Kan jamme lidt, ja. Kan synge den knaldrøde gummibåd. Ja, eksempelvis. Okay. Ja, Så vil du forbi her. så er vi forbi her, ja. Hvad har du der? Nede på nederste etage, der har vi kattebakke til katten jo. Har vi kat med? Vi har kat med. Hun gemmer sig et sted herinde, tænker jeg. Hun er garanteret om bag derovre. En smule forvirret. Hun hygger sig der. Ja. Undskyld, nu kommer jeg til at mæse. Nå. Ja, og så har vi Men simpelthen... den bor her. Her bor jeg. Og Sians ting. Og Sians ting. Jeg skal pige. Og så rydder vi det ud, når du skal sove. Ja. Ja, der kommer til at være plads. Okay. Men ja, det var simpelthen det hele. Fantastisk. Lækkert. Vi har selvfølgelig tv også nu. Og der er tv også Det nu. virker det her år. Ja. Jo, kan man tænde det. Ja. Nye ting. Det var lige det der med en hånd, ikke? Om solen også. Det er også noget nyt for sig. Ja, det er også noget nyt, fordi den havde vi heller ikke sidste år. Det er rumvæsenet, der er i gang med at kommunikere med os. Sidste år havde vi jo heller ikke sol, vel? Nej, det har vi Havde vi bare lortevejr med lortevejr. 7-9-13. Ja, mest af det lå vi i havn og jeg synes, det var dumt. Men det var lige vores rundtur. Ja, Så tak for det. tak selv. Jeg kan så fortælle, at i år der sejler vi mere for sejl, end vi gjorde sidste år. Men vi følte sådan, at vi ville sejle hjem. Vi har fyldt tanken, så vi har masser af diesel, men vi brugte den kun til at komme ud af havnen. Og vi har allerede været oppe at sejle 6,7 år. Så det går godt. Mik, mik. Mik, mik. Mik, mik, ja. Cool.
Sådan her. Lige en opdatering. Sian, han sover stadig. Sovet gå i hi. Ja. Det er ikke det hedder. Og Harley er også blevet søsyg. Vi har det godt. Ordentlige bølger, der kommer i gang. Det er godt vloggen. Så far få det fikset. Kommer vores superhero. Jeg skal lige være færdig. Jeg skal lige dobbelttjekke alt det. Ja. Prøv lige her. Sikkert der er husløg for det her. Ja. Må vi se de muller eller hvad? Så der står han, efter at have været i Hundested Havn. Vores allerførste stop på vores sommerferie. Vi ved en is, og jeg vandt. Nå, okay, det vidste jeg ikke. Men vi sejlede ind og skulle lægge til og bakkede ind, fordi der var lidt problemer i havnen. Så det blev så, det var den pæl dernede, der har noget tovværk. Det satte sig i skruen, så vores held har været nede og hældt efter det. Ja, og skære det over og få en anden pæl ud af skruen. Og der ligger så det tovværk, vi havde i skruen. Lort. Må vi se din mullerhelt? Nej. Jo, kom nu. Klar det godt, Zoe. Ja, nu skal vi tilbage igen. Klart nok. Nå, skal vi lave en afstemning eller en gættekonkurrence om hvor Sian befinder sig? Det kan vi gøre. Vi glemte ham. Jeg sidder på toilettet. Det sker jo. Han ligger på sin plads. Så er det ikke så meget. Men vejret er godt i dag. Kan man se noget, det ved jeg ikke. Ja, det er godt. Fletch. Det er så det lange stræk fra Sjællands Odde over mod Samsø. Vi er stadigvæk en halvanden times tid væk. Der er faktisk lidt ved. Men vi kører fortsat med motor. Så kunne vi have lidt at spise. Det er sådan en lang stræk, så vi vil faktisk gerne hurtigt frem. Vi så har her med 6-7 knop fra motoren. Uden at anstrenge os. Så det er dejligt. Jo. Der er ikke så meget at se. Der ligger en lille knold, der ligger derude, og der ligger også noget derude, der ligger, vi kan se. På den anden side. På den anden side ligger der faktisk også lidt herovre. Der er
ligger også lidt derovre, men alt i alt, så er det jo bare vand overalt. Det er lidt gråt i dag, men det er okay. Anna, hun har automatpiloten på, ligger og zigzagger lidt. Det er ikke fordi hun ikke normalt kan holde kursen, men vi har lidt bølger ind fra agter. Så hver gang der kommer en lidt større bølge, så bliver det slået lidt ud af kursen, så retter hun op igen. Så en lille smule zigzag. Så passerer vi en lille bitte ø her, der hedder Værø. Og efter så er der ikke så langt til Samsø. Surfer på bølgerne. Jamen, så er vi sådan set nået til Samsø. Alt det, der ligger der. Samsø. En lille ø inde til venstre, der hedder Kirkø. Og sådan noget. Og vi er på kurs imod en havn, der hedder Langør. Der er sådan en masse lavvande herinde. Man skal så lige holde tungen lige i munden og sikre sig, at man ikke sejler over, eller sejler på grund. Men det gør vi. Man styrer på det. Det er god stil. Vi tror sigerne. Vi laver en popquiz. Går jeg siger. Jeg optager også kun, når han sover. Nå, det gør han så også 90% af tiden. Men sig lige, kan man til det? Ja, kan man. En udsigt. Det er ikke dårligt. Jo, jeg vendte mig bare rundt, og så så jeg lige af... Jeg ved jeg ikke. En dobbelt ø. Der vender på hovedet. En sæl, der ligger på en sten. På en sten? Jamen, jeg... Det er ikke til at se. Det må være en paraply. Jeg kan ikke zoome. Jeg tror, det er en sæl, der ligger på en sten. På en sten, mor. Men det må godt være sæler, ikke?
Så var den jo sød, salen, lige at ligge på den, så du kunne se den. Men er det så en unge, der er ved siden af? Altså, Ja, det tror jeg. Så er der også en unge ved siden af. Jamen, det var det der, jeg gerne ville igennem jo. Men så ville jeg prøve at tage den udenom, men det var for meget, jeg skulle. Ja. Er der 0,9 og 0,3? Ja. Og her er der så, nu er der 3,1, men der var 2,4 før. Ja. Det er god fart. Klar på så? Lige nu. Men om en time kan det godt være, det ikke er for sjovt. Hvorfor? Hvis så kommer bølgerne eller hvad? Ja. Nå, skal vi lave en hurtig pop-quiz? Okay, det kan vi godt. Skal jeg starte den? Ja. Okay. Okay, gæt vores siger navn. Han sidder der her om bagved med... Så er han på toilettet? Nej. Så har vi glemt ham i havnen? Ja. Okay. Igen. Nej, han ligger simpelthen der sover. Nej, det har vi da ikke prøvet før. Han ligger dernede og putter over. Nå, hvornår er han så vågen? Altså, jeg tænker en time efter vi kommer i havn. Ja. Så 2:00. Ja. Vi andre, vi har været hos morgenmad og restauranter og... Ja, vi var oppe klokken 8 eller lidt før 8. Ja. Hvad tid er det så? Klokken 6:30. Så når Sian han vågner, så tror han godt, det er på samme sø. Okay, Nå. hvis du kunne rejse tilbage i istiden, Ja. da du var barn. Ja, dengang jeg var barn i istiden, ja. Ja. Jeg tænkte på, kunne du så ikke have gjort et eller andet svar, sådan at det for eksempel var nemmere at dyrke på gårdene i Jylland og sådan noget? Altså ned mod Tyskland. For det første, bare fordi det er vildt upraktisk, altså at vi har dårlig jord der. Men er der ikke god jord i Jylland? Ikke noget. Nej. Kan vi holde det? Ja, det er det. Skal ikke vinde om på den side, ven. Skal vinde om på den anden side, ven. Ja, men 4,567 knop. Okay, nu er jeg alene, det er fint. Nå, jeg skulle gøre noget ved jorden i Jylland. Ja. Og så ud over det, ikke? Jamen, det er der, vi prøver at høre. Jeg var klar over, at jeg lavede en fejl, ikke? Ja. At det skulle have selvfølgelig været lidt bedre i Jylland. Men det var derfor, jeg opfandt den sport, der hedder gyllekast. Fordi gylden, den køder i jorden. Ja. Ja, ikke? Så nu render de alle sammen rundt og kaster med gylle Og derovre. det er derfor, at der er noget, der hedder sønderjysk spegepølse. Det far har sørget for, at der kunne bruge spegepølse. Ja, Og det sætter der det er bare. sådan noget, de gror dernede. Men altså, problemet er bare, at du har glemt at tage i mente, at selvom du bruger gødning, så mangler der altså stadig energier i jorden. Nå, Det, okay. det vil så sige, Der at... skulle være nogle flere krystaller og sådan Ja, ja, sådan nogle... alle de der... Jeg har faktisk ikke lige kunnet navn på lige nu. Jeg troede, jeg skulle til lidt klogt. Men jeg er jo ikke fra istiden, så... nej, men så tænkte jeg egentlig bare på, at om du ikke også kunne have sørget for, at inden altså, at vandet steg så meget... Så sker der altså ikke. Du har vandet Du har har over... fjernbetjening der. Nej, det er dig, der har fjernbetjening. Du er gået med den, eller sådan noget. Nå, du er gået med den. Nej, jeg har ikke stået med den. Den ligger der hele tiden. Nå, for det kamera, du stod med, som du stod og pudsede eller et eller andet. Ja. Sådan. Nej. Ja, du får Ja. Så kan der være, der skal en pind i, skulle jeg til at sige. Spillerstagen. Men det kommer lige an på ruten, den skal jeg lige have tjekket. Ja, vi kommer til at skulle dreje længere ud alligevel. Nej. Og vi skal bare lige forbi dernede, ja. Ja, men der kommer vi ikke ind over herinde. Der skal vi altså
det ud. Ikke derind. Nej, okay. Nej, det kan man ikke. Så vi laver en rute med farve den der. Og rød. Så den skal man bare have... Hvor meget på, om det er ind- eller udsejling, ja. Så laver jeg en der. Det er vores rute, ikke? Naviger til. Go to. Det ser fint ud. Så kan det godt være, at jeg skal sejle op på den anden side. Det tager jeg så. Ja, det kan lige. Det kommer til at dreje lidt nu her. Jeg kan ikke dreje skarpere der. Det må jeg så. Så er vi enige om, at jeg nok får sejlet op på den anden side, ikke? Jo. Turn, baby, turn. Bare med den anden. Der. Mm. Quiz. Gå op og ned af kollegerne derude, de siger sådan. Og så siger det bare bip, bip, bip. Nogle gange.
godt være bedst. Eller det ved jeg ikke, hvad blæser det? 5-6 meter i sekundet. Tror jeg. Bidevind. Quiz. Hvor er jeg, siger jeg? Så er der også en sidste. Tour de France og sejltur. Blinkeblanke. Men det var name it alarm. Sælsborg. Skal ungerne skulle ud og øve sig? Kommer flere ud. Ja. Vi skal ind derovre i hjørnet, der er lige nogle flere. Der var også en mere. Nå, 3 nye. Der kommer en mere efter ham der, eller de to der. Er der 3? Ja. Og en mere bagefter. Okay. 2 mere. Så tag farten af her, og så må vi skulle lige vente til de er færdige.
God tur. Er der flere derinde, ja? Super. Ja, det er derfor, jeg vil have, at du gik en bue udenom. Så kan de tage indersiden. Yes, yes. Det er jo snyd, det der. Nej, de er også blevet trukket af. Jeg tror, du skal tage indersiden den her gang. Jeg tror, vi skal derind af. Vi må ind og finde plads. Så frisk ankommet til Marselisborg Havn, Aarhus, bakket ind og klar til at få gæster og sigerne op. Godmorgen. Hopquiz. Ned i skabet. Bliver du stresset? Du klarer det bare smooth. Nej, det gør jeg nok ikke. Det var da i første forsøg begge gange. Ja, nu er du på video. Nu er du bevist. Du har været ude at sejle. Yay! Men ved du, at du ikke har bevist os? At du kan svømme? Det kommer Ja. som den store afsluttende. Store stykke ud. Dog ikke. Nå, okay. Det er den store færge, det er. Larmer. Det var altså godt, at komme ud og sejle. Siger? Er den startet? Jamen altså, jeg kan jo ikke se noget. Ja, det er også rigtigt. Må vi lige se, hvad du har i munden dernede? Hvem snakker du? Siger man kat eller katten? Nå, den der i munden, okay. Nå, er I klar på, at vi lander en... Ja. Ikke en grader? Ja. Lad os komme ind her. Det er roligt. Ja, ikke? Det er meget der. Så er vi næsten 180 grader rundt. Jamen, hopquiz. Spækker, vi kan klare med det. Hvor er Sian henne? Der var han. Nej, fint nok. Når jeg ser jer om natten, så går jeg ind og siger popquiz. Det er okay at sove om natten, bro. Ja, husk at sætte blitz på, ikke også? Det er jo kun om natten. Hvad er det for? Er det sådan noget, der er i fjernsynet? Okay, shit. Det er bare sjov ballade. Popquiz, hvad er det, du har i munden der? Hvad er det, du har i munden der? Hvorfor filmer du hendes øje? Hvad er det, du har i munden der? Filmer hendes Ja, det kan vi. Øje, næse, mund, øreflip, anden. Kan vi få en... Hoved, skulder, knæ og tå. Knæ og Du skal tå. danse med. Hoved, skulder, knæ og tå. Knæ og tå. Øjne, ører, næse og mund. Hoved. Popquiz, hvorfra?
fanden er du så single for? Kom nu med alle fejl. Der må være et eller andet. Er du sikker, hvor er det, eller? Hold da. Nej, ikke den der fysikordning nu. Hvad så din bums? Nu sidder du bare der og taber det hele. Vi sejler forbi igen. Ja, men det var en pænt stor en, at der lå ude. Okay. Det er længe siden. Jeg bare heller ikke lige se det, Mads. Det er godt, Ja, jeg ikke kunne tage det. Altså, Ja, hvorfor gør det? Ja. Men hvorfor? Det der. Ikke mere pisse. Okay, så jeg lader ham derude. Jeg så stadigvæk. lige kaste dyne på. Quiz. Hvor er Sian? Hvor er Sian? Quiz. Halløj. Først jeg skulle tage video af dig. Nu får du video af dig. Ja, det kunne være meget dejligt. Så ikke noget. Ankommer vi til Endelave, eller Endelave, alt efter hvordan man udtaler det. Det er også den, der bliver kaldt Kaninøen. Det har vi glædet os til. Der skulle være 15.000 vilde kaniner på den her lille ø. Man kan gå noget, der hedder Kaninoen. Ikke Caminoen, men Kaninoen. 21 km rundt om hele øen. Der er også nogle lidt mindre kaninoer. En på 3 og en på 2, tror jeg. Jeg bliver bare på båden. Der er nogle kaniner nede i havnen. Kaniner med meget lange ører.
Ja, det er god space. Hej Sjælleven. GT. Monkey Sjæl. Med os. Ellers så vil den her Harley. Helt sikkert. Den kiggede efter os og tænkte, ej, jeg skal med. Det er sødt. Ja, de er søde. Og de spiller banjo. Ukulele. Ja. Jeg nåede det ikke engang. Hvad? Jeg nåede det ikke. Nej, men det starter den forfra. Quiz. Nej, han er vågen. Kan du se noget, Søren? Nej. Det er godt, det kan jeg heller ikke. Vi er gennemblødte og våde, og jeg skal dreje til venstre, kan jeg se. Og nu er der også bølger på siden. Hvor går vi ind henne? Det tror jeg skal flytte. Det tror jeg. Og så det der hus deroppe, der kan du købe billet til færgefart. Jeg ved ikke, om det også er havnekontor, eller om det ligger længere inde. Ja, det kan jeg se. Nej, ja. Jamen, så er vi nødt til at få det. Vi kan heldigvis fylde op, når vi kommer herop. Kan du have pladsen? Har vi også nogle smørstillinger? Ja. Cykelpiller? Nej. Han sejler ind i os sammen her. Så sejler vi ind i havnen. Okay. Ja, hun er altså ikke sådan noget. You
Jamen, så ligger vi i havnen. Godt beskyttet. Og så er det jo ikke sjovt at bare ligge ned. Når du bare ligger ned. Det er far. Er det lidt morgenøjne, du har der? Ja, fint. Morgenøjne. Ja, det er stoppet for en time siden. Var det ikke en time siden? Når man stopper, ikke, siger han, så er det fordi, man stopper for at få noget ud af dagen. Snakke med andre og social. Tror du, jeg skal gå derud? Jeg snakker også med dig lige nu. Snak. Og far, og jeg var også social, og jeg tændte for den der lorte shit, fordi det var så koldt dernede, og nu fucking dør jeg! Period. Og i en så kan vi nu slutte en pille. Ja, hvem har lige slugt en pille? That's me. Den der mikropille. Yes. Popquiz! Nej, han er vågen. Kan du se noget, Søje? Nej. Det kan godt, det kan jeg heller ikke. Vi er gennemblødte og våde, og jeg skal dreje til venstre, kan jeg se. Og nu er der også bølger på siden. Er der pladsen? Har vi også nogle smertestillende? Ja. Sygepiller? Han sejler ind i os sammen der. Så sejler vi ind i havnen. Okay. Ja, der er ikke sådan noget. Ja, det er god space.
Ven. Okay. Monkey. Med os. Ellers så vil den have Harley. Helt sikkert. Den kiggede efter os og tænkte, ej, jeg skal med. Det er sødt. Ja, de er søde. Og de spiller banjo. Ukulele. Ja. Så ankommer vi til Endelave, eller Endelave, alt efter hvordan man udtaler det. Det er også den, der bliver kaldt Kaninøen. Det har vi glædet os til. Der skulle være 15.000 vilde kaniner på den her lille ø. Man kan gå noget, der hedder Kaninoen. Ikke Kaminoen, men Kaninoen. 21 km rundt om hele øen. Der er også nogle lidt mindre kaninoer. En på 3 og en på 2, tror jeg. Det bliver bare på båden. Så der er nogle kaniner nede i havnen. Vilde kaniner med mange. Jeg ved det ikke engang. Hvad? Jeg nåede det ikke. Nej, men det starter forfra. Ja. Hvor går vi ind henne? Det tror jeg skal bytte. Det tror jeg. Og så det der hus deroppe, det er, der kan du købe billet til færgefarten. Jeg ved ikke, om det også er havnekontor, eller det ligger længere inde. Ja, det kan jeg se. Jamen, så ligger vi i havnen.
Godt beskyttet.